Lad os høre det her album her. Michael Willie har droppet det, som jo egentlig er hans debutprojekt, right? Introen og Thriller hører vi bare sådan i forlængelse af hinanden. Er det Vilas, der har produceret det meste af det? Var det sådan, det var? Okay, Sweepy har bars på Doubled Up. Okay. Og ja, lad os undgå alt, hvad der hedder spoilers og sådan nogle ting, ikke også? Det er sindssygt vigtigt. Vi sidder her for at få den her reaktionsoplevelse sammen. Det her med sådan at dykke ned i og undersøge albummet samtidigt. Så vi undgår at skrive i chatten, hvis vi har hørt, at sang nummer 12 er det mest magiske i hele verden. Wow, der er ikke engang sang nummer 12. Men I forstår, hvad jeg mener. Lad os høre det her. Let's go. Og masser herinde også. Let's go. Dejligt at se. Vi hører introen, og så hører vi Thriller. Hvad er værdien af tid?